Ford 31 Special. Lars Truelsen og Lene Åstrand Hansen er livskunstnere og elsker den autenticitet, som omgiver førkrigs racerbiler. Begge besøgte i 2016 den da netop etablerede Rømø Motor Festival. De blev begejstrede og besluttede sig for at lave en Ford Special i lighed med bilerne, som kørte ved Rømø Motor Festival. De fik assistance fra den særdeles erfarne pladesmed Johnny Paulsen i Sønderborg. Bilen er bygget på en standard Ford A fra 1931 med en standard 4-cylindret forbanger 3,3 liters Ford motor, men har i lighed med Fasmers Chevrolet her på UHS 2021 fået sit helt eget design. Lars Truelsen har bygget den med hjælp fra Paulsen og har med vilje udført karosseriarbejdet, så det ligner noget, en ikke-kyndig har flikket sammen der tilbage i 30'ernes USA. Sædet er lavet med inspiration fra et gammelt fly, Lars så på et flymuseum under en ferie. I det hele taget handler denne bil om at ramme en æra stilmæssigt, og de deltog i dette års udgave af Rømø Motor Festival. Få hele historien i UHS 2021, The Presentation Magazine, eller hos Lars Truelsen på Ford 31 Special Standard.